Det vil jeg godt. Det vil jeg godt. Det vil jeg godt. Ja. Og det Soja og Olga. Ej, hvor er du flot, Emma. Og det vil jeg godt. Julehjerte. Det vil jeg godt. Hvad? Der er plads herovre på bænken, Tobias. Ved siden af Gustav. Kom, Olga, vi går ind på stolen. Hej, Og Emma. lave et flot hjerte. Kan vi lige have noget bånd på min? Så bliver den bare super flot. Kom, Soja. Du sidder bare smidt. Så flot. Så kan man hænge den op. Det kan den ikke. Og så dufter den så dejligt. Hjemme på ens værelse. Spis den op. Så der er søm ind i mit værelse. Det skal min far nok gøre. Ja, du har skældt med alt. Prøv at se, så Og det kan min far også. Så dufter og klemsine. Ja, ved du hvad, der er plads på stolen her. Fordi der kan ikke dufte klemsine. Er det pyros, vi har her? Men nede. Det tror jeg. Nej. Der er så meget så fine. Det er de pyros derhjemme. Ja, ved du Ja. hvad? Man kan sige, man kan sige, tre filmer der. Det er med briller på. Ej, hvor sjovt. Man har det bare på Og så laver jeg en krans til Soja. Soja, kom, vi går ned til solen. Og laver en flot her. Yes. Anders,